ude på LS bag dag. Ikke det der! Nej! Ham derovre, hvis han kigger på mig forkert, så skyder jeg mig kraftigt med fucking spasshølen. Gå nu væk! Fucking sejt, der ligger nej! Jeg dør nok. Nej, det er godt lavet. Vi var oppe på bjerget, længere frem. Fucking lort, det kan tage mechanics, mand! Fuck, jeg hader den lort, mand! Du er så god. Så, efter Maggie, efter Efter Maggie, efter! Stop, når du bliver ved! Det er godt, Maggie. Det er godt, det her, Maggie. Den lille lortekører! Det er skidt. Ja, så skal vi lade være med at fuck med Maggie. God svømmetur, Martin. Jo, tak. Det var fandme forfriskende. Ja. Bare vand, ikke også? Ej, hvor er det løgn. Ej, hvor er det løgn. Kom. Hej, Christian. Oh. My god, Christian! Derfor er det ikke dem, vi målrettet går efter. Vi går kun efter dem, som... Prøv efter. Vi går... Så for satan! Skyd! Øj! Han er positiv. Fortsæt din side med det. Ej. I skal komme på det scene. Ej. Jeg har stadig lidt spamrester i klunken. Hvad? Jeg siger, jeg har stadig lidt spamrester nede ved klunken. Hvad? Alright. Nej, sgu da. Det vil vi snakke med os. Hej. Hey, hvis I gerne vil likvidere, så bare bliv med at rulle rundt, eller så vil jeg forestille mig, at det er en god idé at køre hjem. Bare vi kan til at sove, okay? Okay. Vi kører lige igennem herover. Lige med 10 lytter. Vi kan jo ikke gennem en dør, det der! Stop! Jeg mener det! Det er jo Shit, det er det. Så ser vi lige, hvad de tænker på. Og så tænker jeg, at vi tager en beslutning derfra, hvorvidt de skal dø, eller... Er du okay, 22? Brav, de 22 kom. 21, jeg er med min bil af 22 skift. Nej! Stop! Hænder! Politi, vi bliver beskudt af den blå sultan. Bravo, intensiv skift. De der er til os til at skyde mod bilen. De har lige skudt ud fra bilen af. Brav, Og de skyder Og også politi, bagfra. en tango nedkæmpet. Bravo, 2 skift. Jeg vil også have Politi til MS. Jeg er nogle kvind. Politi til MS, han skulle... Ja, på vores radio endda. Hold da kæft. Og politi til MS. Ja, for dig. Se, du er stadig på politiradioen. Nå. Det er min fejl. Jeg ved ikke helt, hvor god idé det er, de har taget den igennem tunnelen. Vi ser jo lige, de er kørt op på et bjerg, hvor der de kan stå oven på tunnelen og skyde. Vi lever kun én gang, ikke? Der kan ikke. Kan du ikke på radio? Er den positiv? Vi skal bare lige huske, at vi lever kun én gang, ikke? YOLO! Du er ret sådan... Sjov, du er ved at slå ihjel. Ja, det skal du ikke tage dig af. Sådan, den der, den bliver lidt bange for, Christian, din fucking retard. Hvad mener du, bro?
Så bro. Ej, haste, vi Jeg styrer bruger folk. min faldskærm. Ryggen til. Ja. Vil du anholde mig? Tilbage igen, Ja. han fortsætter nu østgående mod... Fuck til dig, mand. Nå, Ja. det kan man nok. Andre Kasper. Nej, ja, der er en anden. Det var lige derfor. Okay, hvad hedder du? Hvad jeg hedder? Ja. Det kommer jeg fandme med ikke dig viden mig. Nej, jeg hedder Kasper. Kasper, hvad? Kasper Jensen. Ja, jeg kan godt bruge din lockpicks til intet. Jeg får også lige sådan en her. Hvad sker Hvad sker der derinde? Holy shit. Nej! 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 Please ikke dræb mig! Please ikke dræb mig! Du slukker lige min motorcykel, mand. det er ked af, Det mand. er dårlig stil. Ja, det er ked af. Det er ked af, Dumme bakker. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvad fanden? Ej, hvad? Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Hvis I kan høre mig... Sorry, William. Ja, petit. Den blå tiger er lige brutalt braget med noget. Må ikke sige for skift. Ser det godt. Kold verden. Nok godt verden. Men det ser sgu fint ud. Jeg vil bare videre. Ja. Yes, det tror jeg var mit call til. Jeg skal videre. Det er orden, snakkes. Snakkes, ikke? Ja, det skal tage mig nu. Der var i kraftet. Så kommer I her. Så nok. Hej, hej. Nej! Det er åh. Er I idioter, eller hvad? Det er politiet. Ej, ikke så langt ned. Go get her. Get her, girl, come on. Og det var fra jer selv. Og det er fra jer selv. Hvorfor laver vi ikke Caio Perico heist? Jeg fortæller dig, bror mand. Det er fordi, at politiet det er fuldstændig kan, så han... Sorry to say, det her det var... Du har ingen jordisk chance, bro. Vi har lige prøvet at beskytte vores mark. Vi nakkede mere end 10 plus panser. Der var stadig 20 panser, der stod op på benene, hvor man... Det er umuligt at gøre noget mod det korps. Færdiggør ham!